Her den anden dag, der så jeg et fuldstændig genialt citat eller en udtalelse i en artikel, som handler om, at de danske kirkegårde, de har lidt svært, fordi at de har simpelthen færre kunder. Og det er fordi, at der er flere og flere mennesker, som er begyndt at gøre brug af sådan noget, som at få spredt deres aske på havet. Og citatet er sådan her: at gå fra at have monopol på området, til at det er et mere liberalt område, altså der bliver åbnet op for konkurrencen, gør jo, at vi kommer i en anden situation. Det synes jeg er en genial udtalelse, fordi ja, selvfølgelig, det må da være det mest åbenlyse i hele verden. Hvis du har et område, som sådan de facto er lidt statsmonopolagtigt, og du så åbner det op, der bliver fri konkurrence, folk har nogle mulighed for at gøre noget andet, de kan vælge noget andet, så har vi en anden situation, og så er det lidt svært lige pludselig at være dem, der tidligere havde monopol, fordi de har været vant til ikke at have noget konkurrence, og det har de nu. Og det er der bare en, der siger, fuldstændig sort på hvidt. Det kan jeg godt lide. Det synes jeg.